Hej og velkommen til endnu en gang til Har du togfeber? Og det har vi lidt. Og togene har en temmelig høj temperatur i dag. Jeg kan se, at vi kæmper med at tjene penge på vores gods. Så jeg tror, vi er nødt til at gå lidt drastisk til værks og sige, at vi skal måske lidt mere ind på noget passagerkørsel, end jeg godt ville, men jeg tror, det vil være nødvendigt. Så nu begynder vi at lave nogle busruter til at stimulere passagervæksten stille og roligt. Og det bliver nogle meget, meget simple imellem to byer. Meget, meget simpel vækststrategi. Vi kører lige igennem Montgomery her. Whoopsie. Der bliver ikke så mange stop i hver by. Det bliver sådan en meget, meget simpel ekspresruter mellem to byer. Hvor der er sådan lidt få stop. Med langt imellem. Ja, der kan godt være lige et her. Det er ikke så langt. Men det er vist meget godt. Så det kører vi med. Så tager vi og laver et depot herude. Balang depot. Lige der, hvor det skal være. Og så herop. Og tilbage ned i her. Sådan. Og sådan. Så kan vi jo give den et eller andet navn. Bakersfield lokal bus. Sådan. Så kører vi 15 af dem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kom så. 13, 14, 15, 16. Nå, det kunne vi ikke få. Så kører vi da bare med den. Så må vi se, om vi skal til også at stimulere noget togdrift, eller noget passagerdrift ved de her tog. Det herude ligner en kandidat til, at den kunne godt vokse så stor nok til, at den fik en togbane til nogle passagerer. Og vi skal nok op i en størrelse, ja sådan noget her, måske endda en størrelse ekstra lang. Kunne vi lige holde det her? Kom. Skal vi sætte den herud? Det kunne vi også godt. Kom så. Vi mangler penge i en grad, så det er helt uhyggeligt. Og vejindtægten er ved at tage over for togbanen. Den tager stille og roligt over. Og det skal den nok også få lov til. Så laver vi lige her. Der skal lige være plads til et depot, eller til hvis vi vil udvide banestrækningen i den retning. Jeg tror, vi kører herned forbi og op til Bakersfield.
Hvor vil vi hen? Vi vil faktisk godt sige, at vi placerer stationen en lille smule uden for byen. Det gør os ikke så meget. Så mangler vi bare lidt penge til at lægge banen for. Så lægger vi den derover til. Så har vi mulighed for, at Fort Collins og Cleveland kan forbindes med en hurtigbus ud til stationen og sådan nogle ting. Så begynder det faktisk at give mening. Stålbro. Sådan. Nu skal vi lige se, hvad retningen er. Retningen er den her. Er det vel ikke i retning af en tunnel? Kunne vi slippe for det? Det ville være dejligt, hvis vi kunne. Yep, der. Sådan. Så. Nu måtte man godt få lidt penge på kontoen. Sådan. Og sådan. Og så skal vi videre op til Bakersfield. Og hvor skal vi lægge stationen? Det kunne jo være smart at lægge den sådan faktisk. Det er jo smart at lægge den her. Sådan der. Der tror jeg, det er et godt sted. Okay, godsbanen indtægten er steg. Godt. Det havde vi også behov for. Ja, ja, jeg ved godt, den ikke er forbundet, men det kommer nu. Sådan. Så prøver vi at binde de her to stationer sammen. Det gik meget godt. Så vi vil gerne have den der også op, det at vi egentlig gerne vil lave en forbindelse. Det kan være den op, det er det her. Nu har jeg i hvert fald givet den mulighederne. Det kan godt være, at vi vil lave Bakersfield station større på et tidspunkt, men lige nu der passer den også meget fint i størrelsen. Og den her kurve, den er også okay. Den kan vi godt leve med. Det var et lidt dyrt stræk, men det er okay.
Sådan. Og sådan. Det er nok lige kort nok. Det var lige kort nok. Sådan. Så er der styr på det. Og så tager vi lige. Fordi vi kan, så lægger vi lige et togdepot derind. Sådan. Også til, hvis vi kører noget tog i det ind igennem i fremtiden, så har vi ligesom et spor, der er farbart. Nu vil vi så gerne opgradere. Den der station vil vi opgradere. Den her station vil vi opgradere. Og jeg vil også rigtig gerne lave et. Ja, igen. Det er måske lige kort nok. Har den herinde fået? Nå, det er godt. Så tager vi lige og kører den her med ind på noget elektrisk. Sådan. Så kommer signalafdelingen. Og den bliver sådan lidt tæt. Da vi skulle køre mange tog på linjen, så bliver det sådan lige måske nummeret tættere, end man havde lyst til. Kom så, et lille signal her, det kan vi godt. Ja, det var en. Jeg kan se, vi er midt i at prøve at tjene nogle penge. Jeg kan også se, at det ikke kørt så fantastisk i år for os. Der er nogle tog, der ikke rigtig har tjent det, de skulle indtil videre. Og så begynder I, hva'? Ja, ja. Relativt tit, vi sætter et lille signal på. Som sagt, det skal kunne køres godt med tog på den her strækning. Der skal også være potentiale til, at vi kan udvide den, hvis vi føler for behov. Så på hver side af broen. Ja. Sige bare, at det er ja. Kom så. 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 Der er en pæn stigning her, så der skal vi nok sådan. Okay. Come on. Ja da. Sådan. Sådan. Sådan.
Ja, der er ved at være klar. Pirat til start. På den her strækning. Så nu vil vi lave, at det er vores første passagertog. Det tror jeg sørme det er. Lastvognskål er lige droppe et øjeblik. Der. Der. Her. Og så skal vi tilbage til. Og så kommer det til at hedde Bakersfield Intercity. Sådan. Så er den klaret. Så starter vi bare med at køre to tog på linjen. Tror jeg. Det bliver to lidt nemme tog. Så senere så kan linjen udvides. Jeg skal bare køre et tog. Der til at starte med at så lige bygge infrastrukturen lidt bedre op. Det er godt, at vi skal det. Fordi der mangler lidt busser og sådan noget. Ja, vi skal lige have to vogne til, tak. Kan vi lige få nok penge til et par vogne? Det vil være dejligt. Ja, tak. Bakersfield Intercity. Så kører vi. Og vi kører elektrisk lige fra starten af. Herude, der skal vi lige have lavet nogle overgange og noget. Det her, det handler om at få nogle penge i kassen. Så bare få det gjort. Så det er det herude, der ikke rigtig kan. Okay. Ja. Der er en masse steder, hvor de kan lave tilgang til det her. Sådan, så kan man komme hele vejen herover. Der er ikke noget med, at man ikke kan komme til tog. Så vil vi begynde at lave den der, og den der, det er en gruppe for sig. Vi starter med at lave nogle busser, der kan køre herud. Det bliver bare lige sådan en simpel rundtur. Den skal lige ud forbi lidt industri. Den skal ikke køre der. Den skal køre der. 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 Det. Og sidst her. Så bliver det ligesom den lokale bybus her i Cleveland. Og
kalder vi så nok et eller andet i retning af Cleveland Boss 1. Fordi så kan vi hellere Cleveland Bush 1. Sådan. Det vil nu være den, der vil være hovedansvarlig for fodre tog. Den skal nok komme til at virke stille og roligt. Sådan en 5, det tror jeg vil være godt. Og så skal vi herud også og have ligesom gjort et eller andet ved tingene. Der. De forbindes. Sådan. Så laver vi en tur rundt i Detroit. Og bum bum bum, der og der. Det var ellers meningen, at vi skulle leve rigtig godt af gods, men planer ændrer sig, og sådan er det. Så laver vi den og kalder den Detroit Bus 1. Detroit Bus 1. Og vi vil passe på, at vores Detroit tror jeg ikke går for lidt. Det er i hvert fald ikke det, vi satser på. Ja, så skal vi lige have. Der var 5 styk bus. At de kommer nu til at fodre vores passagerlinje her. Lad os se, hvordan går det med at fodre herop? Det går rigtig godt. Der kommer rigtig mange til tog. Så det er en god foderstation. Og vi kan måske endda gøre den endnu bedre ved at lave. Det kunne jo være sjovt. Så lave en ekstra station. Ja. Jeg tror, vi har fundet næste togprojekt. Og så skal vi lige have lidt vogn på den. Ja. Og hvad er der på nu? Der er kul.
Så jeg kan se med nogle hul. Vogne. Og så noget 1, 2, 3. Det vil være godt. Så kan vi få den skiftet ud. Det er nok den, vi skal hen og fat i til den næste her. Der laver vi sådan en lille hurtig bane. En lille lokaltogsbane med mange små tog. Bakersfield Intercity har nu to tog. Det vil begynde at give noget i forhold til, at vi skal have alt det her opgraderet. Den her nede, den var sådan rimelig fyldt op, den her station hernede. Der vil inden for kort tid begynde at være rigtig mange, der skal med tog. Og det kan vi godt honorere. Nu er vi så til at anlægge nogle små stationer. Så skal vi til at køre Skunk Rail her ned til. Og det gør vi så. Sagt mindre stationer, men fornuftige stationer. Jeg ved godt, den ene den mangler forbindelse til den virkelige verden, men det er der jo så mange, der gør. Kommer vi her. Der. Indenom med den. Sådan. Så. Så
simpelthen den perfekte skunk-jernbane. Perfecto. Så har vi igen fået forbindelse til verden. Det er ikke sådan en, det er... Hvordan er det, det ser ud? Det er sådan der. Det er vores lille bane. Så tror jeg, den kører over til Tampa. Og ja, der bliver nok lidt forbindelser. Ud til verden, tror jeg, her fra det her sted. Sådan. Sådan. Så må vi lige... Der. Det må være godt. Det var Fort Collins. Så bliver det en Cleveland skunk. Det bliver altså en lille sidebane. Det bliver aldrig hovedbanen. Det bliver... En enkelt af de store skunks, og så ellers to små. Ja, det bliver simpelthen normen her. Det bliver de der. Men igen, for at få det til at virke bare lidt, så skal vi altså lige en tur rundt i byen med en lille bus. Ellers så kommer det ikke til at virke. Sådan. Et stykke. Et stykke bybus her i. Så. Et stykke bybus til Charleston. Så er vi glade for det. Se,
1 plus 1. Lad os nu lige se. Ja. Vejgående kan måske godt efterhånden trænge til noget erstatningskøretøj. Sådan. Vi sætter den til det rigtige. Lad os lige se der. Vi har nu sat dem alle sammen til det. Så er det godt. Her vil der stille og roligt ske en anden udskiftning af busser. Og Milwaukee skulle så have en enkelt lokalbus. Og den bliver vist lidt specielt, den rute. Men sådan er det. Vi kører op igennem her. Så. Alt sammen for at forsyne vores toglinje med passagerer. Men det er godt at samle oplandet op. Det giver noget vækst og noget. Det kan vi sagtens bruge. Milwaukee. Lokal. Bus. Så 3, 4, 5. Der var ikke en 5. Der var 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Det kan godt gøre det. Det kan nok godt gøre det til en start.
Og har vi glemt signaler? Jeg tænkte nok, der var noget, vi havde glemt. Det er godt, man er så god til at huske. Måske endda lade være med at huske, eller... Det var dog utroligt. Vi mangler bare lidt signaler. Kunne vi så ikke få en pæn sæt penge til det? Det er hvad der sker, når man ikke er opmærksom på det lille detalje, der hedder signaler. Så bare siger, så kører vi. Men nu er der ved at være lavet godt med signaler på ruten. Så kan de sådan set finde ud af det. Fint med signaler. Ret fint med passagerer. Her på skunklinjen. Der er ikke noget at klage over. Folk kommer fint fra den ene til den anden. Der. Så kan vi godt køre noget, der kører herfra. Ind over her. Og ind der. Og tilbage herover. Det kan vi sagtens. Det bliver så Cleveland 2, den her. Hvorfor det skulle stå til sidst, det ved jeg ikke. Det skulle det. Sådan var det. Sådan var reglen bare.
Så er Cleveland Dus 2 på plads. Det giver mening. Det her giver mening. Og der skal vi lige prøve med noget, der slet ikke giver mening. Vi prøver at lave en... en lille jernbanestrækning med... der, det bliver så en lille sporvognsstrækning fra den ene by til den anden. Man skal trække sporvognslinjen, før man trækker jernbanelinjen. Sådan er det bare. Man kan ikke gøre det omvendt. Lære det. Sådan er det bare. Og vi skal også igen her. Den der først. Så jernbanen. Jeps, den er god. Og så skal vi her. Detroit, lokal, spor, vogn. Så et lokal spor, og sådan. Så er der en lokal spor, vogn. Så kan vi tage sig det. Der bygger vi bare sådan 5 lokal spor. Der kan ligge på den her lille linje og drøne frem og tilbage. Skal vi tage en tur med sporvogn? Jeg har ikke rigtig været ude at køre med noget lige nu, så vi kører lige lidt med sporvogn. Det er galt henne, der er der masser af... Det er lige der, det var galt. Så prøver vi lige igen. Bing bing. Ja tak. Du skal ikke have nogen mad. Det sker af og til, når byerne opdaterer vejene, så sletter de sporene. Jeg ved ikke hvorfor, men det sker. Så sådan er det. Her kom to. Så. Så kan man køre med sporvogn fra den ene by til den anden. Ikke så stærkt, men man kan.
nu har jeg brugt det at fodre mine tog ret kraftigt. Det tror jeg også er en god ting. Sådan. Ind og lad os se. Ja. Vi kører hele vejen rundt. Så har vi været på tur med en sporvogn. Og sådan så togfeber ud i dag. Det var da ikke helt skidt. Og det tror jeg begyndte også at udvikle sig omkring jernbanen herude. Passagertog er der noget af det, de er glade for. Jeg ved ikke. Skulle man virkelig... Det kunne man godt. Skulle vi det? Skulle vi det? Er det det, vi skal? Jamen, så gør vi det. Det er godt, at man kunne tage en beslutning. Så har vi opgraderet noget i sporvognslinje her. Ind igennem Detroit. Ind igennem de små gader. Så tager vi nemlig lige at køre en sporvogn her ind. Og siger bum. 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 Og bum. Og lige bum dem her. Så var der sporvogn der for alle pengene. Et enkelt lille sporvognsdepot kunne måske være meget rart. Så de har et sted at køre fra. Sådan. Der og der. Sådan. Detroit spor. Wow. It. Så kom der lige lidt spor på linjen. Så er der ikke kun busser ud til tog, så er der også sporvogn. Så må de være glade, folk i Detroit, at de har så mange muligheder. Hvad sker der for de der Detroit-sporvogn? Hvorfor kører de ikke? Hvad er det, de skal? Skal de herude for at opdage, at de er kørt forkert, eller hvad? Ja, det er lokal. Sat de dem alle sammen på? Gjorde jeg vel ikke. Ja, jo.
Så. Nu vil vi se, hvad det så bliver til. Når man kan gøre det rigtigt. Hvis man kan gøre det rigtigt. Ja, og den kloner vi lige. Og Bakersfield Intercity kan sagtens lige at få nogle opgraderede tog. Det har vi slet ingen problemer med. Jeg vil også godt have nogle hurtige spor. Det kan vi også godt lide. Så er det ligesom gjort. Så kan vi lige kigge på vores nye tog her engang. Det kører stærkt. I hvert fald efter amerikansk standard. Nå, det gik ikke så meget efter europæisk, men... det gør, at vi trods alt har fået noget tog på linjen. Så. Så må vi forvente, at det begynder at køre rigtig stærkt nu, hvor der er mange tog. Kommer hertil. Den der skal byen nok bygge et eller andet med. Det er bare et spørgsmål om tid. Skunk er en gården. Kan den få nok? Nej, det kan den næsten ikke. Skulle vi tillade, at den fik et ordentligt et lokomotiv, sådan med lidt blandede passagervogn? Så ser det ud, som om det er noget, der også er tilfældigt sat sammen. Cleveland Skunk. Så. Ligner det et meget, meget tilfældigt sammensat tog, det her. Noget, som slet ikke har nogen idé om, hvad det skal. Andet end at futte rundt her. Nu skal vi lige se, hvordan det ser efterhånden ud med jernbaneindtægterne. De er steget pænt, fra vi lånede omkring 10 millioner til nu 18 millioner om året. Betaler de for sig selv, jernbanen, er så spørgsmålet. Ikke helt. Faktisk så er der et lettere underskud. Det er ikke så godt. Men sådan er det. Hvad med sporvognsdriften? Den kommer der op af. Men hvad koster den? Det skal nok blive godt. Sporvognene tror jeg på, at de skal komme til at tjene det, de skal. Det er ikke så slemt, den der.
Det her er så det store tog på den her skonklinje. Det er stort sammensat klods af tilfældige ting, som bare ligger og tøffer rundt. Og med det, så tror jeg, det var alt for i dag. Så tror jeg, vi siger tak, fordi du kiggede med. Tak, fordi du så en lang togfiber. Fordi den var lang. Men tak, fordi du så den. Og så prøv lige alle de der YouTube-knapper, like og subscribe. Og fortæl en ven om et eller andet. Og del med din ansigtsbog og hvad der ellers er. Prøv det. Så tak for nu. Hej.